Rasmus Concrete er et gadeidrætshus, hvor vi arbejder på at lave bedre faciliteter for gadeidræt her i Aalborg. I dag er vi taget ned på Aalborg Havnefront for at lave gadeidrættens dag. Selvom det ikke er så godt, så har vi en mega stærk community, så der er en hel masse, der er mødt op for at bakke op om og lave noget fede aktiviteter herude for, selvom det regner lidt og der ikke altid er med os. Nede i Rasmus Concrete, der laver vi parkour, calisthenics, pole dance, smidighedstræning, og egentlig alt, hvad vi overhovedet kan finde på af fysisk aktivitet. I dag der repræsenterer vi hovedsageligt parkour og calisthenics, som vi er med hernede, og der er fuldt frit.